My Garage er et hus, hvor vi vil samle de bedste kræfter inden for bilbranchen under ét tag. Det var vores vision, og det er allerede en realitet i dag. My Garage består af en lang række partner, og det er deres samlede kendskab, der udgør kernen i huset. Gentleman Storage, et unikt opbevaringssystem. Udover bilen står en topsikret lokale, giver det også automatisk medlemskab til Gentleman's Garage. My Garage rummer mange forskellige slags ekspertiser, så uanset hvilken eksklusiv bil du er på udkig efter, vil vores partner altid være klar til at hjælpe dig. Så står vi her på vores topmoderne værksted, noget vi er utroligt stolte af. Det sammen med mekanikere, der har mange års erfaring, gør, at vi kan løse stort set alle opgaver inden for reparation af specialbiler. Men det er også her, vi håndbygger de unikke motorcykler Great Dane og Viking. My Garage er altid et besøg værd, og vi glæder os til at byde jer velkommen.